virkelig jo nærmest, så står her Henrik Stemann. Han er ved at løbe virkelig meget. Han er den eneste Netflix-herre, der har været under 6 minutter i verden overhovedet. Det har han været 2 gange. Så det er ikke det overraskende. Banerne 1, 2 og 3, der er gået godt fra, men også 92 halvsjagt, der var afsvært på banen snart, men går med fra de efter navlag. Ja, det er altså den regerende mester, Henrik Stemann, der har klaret det her på løbet. Jeg tror, han har været mester her i mesterskabet i 6 år i træk. Det er noget lille. Dobbelt verdensmester i letvægtssikkerhedsskål. Han er flere gange verdensmester i javeliner-roning. Og han har altså verdensrekord. Ja, altså, virkelig noget særligt. Det må man jo ikke konstatere. Men det er en bunde. Han har stået så lidt i skyggen, fordi vi nu har han med Stemann på den bunde. Han er altså en verdensmester over de her javeliner-roning. Han blev sidste år nummer 2 efter Stemann. Og nu i forlægget 6-0-3. Det er der altså ikke mange, der kan det være. Spørgsmålet er, om han skal ned i nærheden af 6 minutter i år. Nu er det ikke. Nu nærmer vi de første 500 meter, som sidste år blev placeret i 1.29. Det er det samme i år. Henrik Stemann bruger igen 1.29 de første 500 meter. Det er den korte ikke langt efter. Det er de to. Så er der altså resten. Det er altså en række af danske verdensstjerner, vi har her i os selv. Vi er ikke hver dag, jeg ser det. Jeg ved godt, der mangler nogen fra studierne. Esben har du slet ikke set i dag, for eksempel. Hvor Jørgens ved, der har en problem med benene, sidder der og bakker op. Og vores studier fra Løjskården, der er ikke godt, at man er ikke til start. Men tilbage til løbet her. Henrik Stemann, som afslager løbet på totalt tag. Og nu er altså 31 nu. Det er utroligt, at han kan gøre det, altså. Det er nok at blive imponeret hver gang, man ser det. Han har en fantastisk evne til at sætte sig op. Og der er så lidt medvandt stemning, som altid er helt vildt. Det er altså fortsat til det unge danske menneskeskaber, der er på Mølleåben. Vi nærmer os nu så småt tyskspillerværket. Sidste år placerede Henrik Stemann tyskspillerværket i 2.59. Og nu kommer han over tyskspillerværket med et øjeblik i en uofficiel tid. Der hedder 2.58. Det er fantastisk det der. Måske imponerer det anderledes til sidste år, det ved vi jo ikke. Men det er altså ikke noget, man ser hver dag. Der er ikke noget menneske på denne klode, som Netflix herre har rodet hurtigt, som han har. Det må være imponerende at have sådan en rekord og vide, at der er ikke sådan en mand under 75 kilo på denne klode, der har gjort det bedre end ham. Måske, og ikke der kan gøre det bedre, der er det. Og det er måske, han er i gang med nu. Se ham lige. Se lige de udtryksgrund, der sidder dernede. Der er ikke et krav højskud på ben på kroppen. Han er kendt over hele verden. Det er ikke tvivl om, i hvert fald rundkredsen. Nu er der kun 750 meter tilbage. Man kan videre til afstand i den klubbe. Så har også fået et fantastisk løb. Hvis der lige skylde Henrik Stemann, som er med løbet. Så er der jo vanvittigt hårdt frem for bremsepladsen. Der ligger jo 8-10 løb måske. Og slås på den her bremseplads. Og det kan blive utrolig vælger til, at man kommer ind til løbet. Og vi nærmer os nu så stort. Sidste 500 meter. Sidste år, der sidder der Henrik. 15 minutter, der er 4.28.